Goddag derude til alle jer, der følger med her på Brise FC's YouTube-kanal. Tusind tak for den fantastiske start, vi har fået her på YouTube. Det ser ud som om, I godt kan lide det, vi laver, og I gider at se med. Det sætter vi virkelig, virkelig stor pris på, så mange tusind tak for det. Det gør det også lidt sjovere for os at lave en masse videoer. Selvfølgelig mange af jer med i, men der er også mange videoer, hvor det bare er de andre spillere, der får lov til at lave en masse videoer. Så det er fedt, at vi alle sammen kan være på den her kanal og kan lave en masse forskellige indhold til jer derude. Men som noget nyt, så vil vi prøve hver eneste søndag at lave noget, der hedder Spiller Søndag, hvor vi ligesom på en måde præsenterer spillerne endnu en gang. Nu har jeg været ude og lave alle de her præsentationsvideoer. Der kommer selvfølgelig flere spillere med også løbende, men jeg har været ude og lave en masse præsentationsvideoer, hvor de selvfølgelig har fået en surprise, mange af de unge og mange af de ældre. Jamen, de har så ikke fået en surprise, de har selvfølgelig bare været med, og så har været gået ud og lavet et eller andet. Men jeg tænkte, det kunne være meget fedt lige at lave en lille ekstra video, sådan lige, ligesom for at opsummere dem, der ligesom er med på holdet. Og der kan vi jo lige så godt starte fra en ende af og komme helt tilbage til Troldhede. Kørte hele vejen fra København til en lille by i Jylland, der hedder Troldhede, hvor jeg tog ud og besøgte unge Mikkel. Her i den her lille by, der bor en knægt ved navn Mikkel, som træner hver evig eneste dag fra Troldhede, som ligger 20 minutters tid fra Herning. Der hvor jeg taget ud, og det er også den første video, der er blevet lavet, der tog jeg ud og havde lavet en aftale med forældrene om, at vi skulle give Mikkel en stor surprise. Og det blev gjort ude i hans garage, hvor han kommer ind med en kage i hånden, og han ikke aner, hvad han skal gøre ved den her kage. Det er virkelig, virkelig et fedt klip. Jeg har snakket med mange efterfølgende, som har set videoerne, som simpelthen synes, at den her video var så fantastisk, fordi Mikkel han ikke rigtig vidste, hvad han skulle gøre. Det vil sige, det var en reel reaktion, når man bliver lidt overrasket og forhåbentlig også lidt glad. Så er Mikkel på vej. Hej. Hej Mikkel. Hej. Er du overrasket? Ja. Du får så lige en high five med foden her. Vi må ikke rigtig give krammer eller high five. Har du kage med til mig? Er det til mig? Ja. Jeg ved, Mikkel han har ønsket i et stykke tid at komme med på holdet, så at kunne give ham pladsen, det var bare fantastisk. Også fordi han knokler så hårdt for det. Altså han er en type, der træner non-stop ude i garagen. Når det går op vejr, så tager han nok udenfor. Men han træner altså non-stop, så når han kommer hjem fra skole, jamen så er det altså ind i garagen og lege med bolden. Og det har jo også givet på det, som man kan sige sådan. Han udvikler sig hele tiden og lærer nye tricks nærmest hver eneste dag. Jeg er meget imponeret over de her små ben, de kan så mange forskellige ting. Det er klart, havde han været en voksen mand nu, så havde han måske haft lidt lettere ved nogle af tingene. Og det kan måske godt være lidt frustrerende for Mikkel en gang imellem, at hans ben måske ikke er længere. Men han er altså ung, og hvis han bliver ved med det nu, jamen så når han bliver ældre, så bliver alting bare lejende let. Og han er altså vildt dygtig allerede i så ung en alder. Blandt andet så er der mange, der godt kan lide det trick, han laver, hvor han lige lægger den på brystkassen, og så går han hele vejen ned. Jeg kan huske, vi postede det på TikTok, hvor det fik et hav af visninger, og folk var helt vilde med tricket. Så virkelig stor ros til dig, Mikkel. Giv den gas og bliv ved med det, du gør. Det sætter vi virkelig stor pris på her på holdet også. Det er fedt at kunne følge udviklingen. Så like gerne videoen, hvis I synes, Mikkel han er alt for cool. For at lave noget lidt anderledes, så har jeg bedt Mikkel om at filme lidt fra en af hans dage. Ikke vanvittigt meget, men så man måske fik noget lidt anderledes indhold end normalt. Så nu får I lov til at se en 2-minutters video, som lige bliver sat ind her fra en dag med Mikkel. Hold sammen, Mikkel her. Jeg spiller for Brise FC. Også for Brise FC, vi laver noget, der hedder Spillersøndag. Det er, hvor I har mulighed for at se, hvad vi har lavet i en helt normal dag. I starter med at se, hvad jeg har lavet i en helt normal dag. Så. Nu har jeg lige pakket min taske, og så gør jeg egentlig min cykel klar, og så kører jeg afsted i skole.
lige nu, så venter jeg på en bus, fordi jeg skal til fodbold. Jeg tror, den kommer her om 5-10 minutter, så ellers står jeg bare her og venter, så kører jeg til Hvidebæk, hvor jeg spiller fodbold. Så skal jeg ud og se min søster Mille spille kamp mod Kibæk, og hun spiller for Hvidebæk, som jeg også selv gør. Men vi filmer lige lidt af hendes kamp, hvor hun er i aktion. En mand væk, to mand væk. Tusind tak, fordi du så med. Husk nu at følge mig på Instagram, fstyle_mikkel, og husk nu også at følge Bris FC på de andre sociale medier. Og ellers ses vi bare næste gang. Tak for videoen, Mikkel. Fedt, du lige tog lidt tid til at smække en lille video sammen, vi kunne bruge i den her video. Men Mikkel, han var altså den første spiller, der blev præsenteret på Bris FC. Som sagt, så er vi rigtig glade for at have Mikkel med, og han er et rigtig godt eksempel på en, der virkelig arbejder hårdt for det og virkelig gerne vil frem med tricksene. Jeg har også set Mikkel, han er begyndt at sparke lidt på mål. Mikkel! Og også en gang imellem laver lidt tunneller eller lidt moves nede ved jorden, hvilket jeg selvfølgelig også bare synes er fedt, at han begynder at udforske flere forskellige ting med fodbold. Selvom det nok så er tricksdelen, hvor han jo er bedst, og det er der, han giver den mest gas. Noget, du ikke kan? Ja. Han har ladet sig inspirere af mange af de andre på holdet, og jeg er også sikker på, at han har været med til at inspirere mange af de andre på holdet. De snakker altså sammen dagligt og hjælper hinanden med at blive bedre, og det er virkelig, virkelig fedt. Og det er så dejligt at kunne se den udvikling, der er hos stort set dem alle sammen. Det er mest de unge, der boomer frem lige nu. De ældre, de har måske puttet timerne i det. Der er stadig nogle af dem, der træner rigtig meget, men de unge er altså dem, der bare flyver derude, og der er Mikkel altså bare en af dem, der flyver afsted, så det er virkelig, virkelig godt, Mikkel. I kan selvfølgelig følge Mikkel ind på Instagram, hvis I har lyst til det, fstyle_mikkel, der kan I selvfølgelig følge ham derinde. I den præsentationsvideo, jeg lavede med Mikkel, der tog vi også en tur ind på FC Midtjyllands stadion, hvor vi også fik lov at lave lidt tricks lige nede foran en banen. Der er langt dernede. Jeg skal kaste den højt, jeg skal kaste den lavt. Ja, det er stærkt. Ja, en mere. Hold da, nu prøver vi at lave et trick, som jeg elsker at lave. Jeg ved, Mikkel han har set mig lave den, og derefter så har han så øvet sig på den. Er det rigtigt? Jo. Så nu prøver du at lave den til at starte med, og så prøver jeg at slutte med den. Der fik han også lov til at få en trøje med hans yndlingsspiller fra FC Midtjylland, Evander. Fået at vide, at du godt kan lide nummer 10, er det fast? Ja. Evander? Ja. Så vi har fået lavet et helt nyt sæt til dig med Evander. Grunden til, at jeg ikke ville lave flere tricks hjemme med dig, det var fordi, jeg vidste, at vi skulle herud og lave nogle tricks. Så jeg håber, du er frisk på at tage sættet på. Så jeg håber selvfølgelig, at du havde en fantastisk dag, Mikkel, inde på FC Midtjyllands stadion. Og hvis I vil støtte Brisa FC, så kan jeg så gå ind på brisaakademiet.dk, hvor I faktisk kan få fat i vores spillersæt. Så hvis du synes, det kunne være fedt at rende rundt i et Brisa FC-sæt, så kan det altså ske inde på brisaakademiet.dk. Ellers så vil jeg sige tusind tak, fordi I er så med. Husk selvfølgelig at like videoen og abonnere på Brisa FC's YouTube-kanal. Og endnu en gang tak til Mikkel, fordi han er givet at være med på holdet. Det er fantastisk at have en type som ham på holdet. Glæder jeg til næste søndag, hvor vi forhåbentlig får genintroduceret den næste spiller på holdet. Det vil sige spiller nummer 2, som blev præsenteret på min anden YouTube-kanal. Men Mikkel, spiller søndag. Du er den første. Vi ses.